In the last episode, the four boys decide to leave the East Coast to instead go explore the western part of America. They flew to Seattle, rented a car, and began their journey. You're welcome to follow along. Am I wrong? Cause I wanna get it on till I die. Am I wrong? Cause I wanna get it on till I die. Get it on till I die. Get it on till I die. Y'all remember me. Y'all remember me. Så er vi endelig kommet til vestkysten. Vi sidder lige nu på Mount Rainier. Inden videoen rigtig begynder, så husk at like, subscribe og kommentere nedenunder, når hvad I gerne vil se i fremtiden. Vi tænker, at I lige skal se, hvordan det er, vi skal køre rundt de næste 4 uger. Så lad os lige hoppe over og se bilen. Nu er vi så kommet ud i bilen, og nu kan I se, hvordan det er at køre den. Baller sidder og kører nu her. Jeg kan ikke lade mig grine. Nu er vi kommet ud i bilen, og nu vil vi lige vise jer, hvordan det er rent faktisk at sidde i den. Der er masser af plads til Jeppe deromme bagved. Masser af bilplads. Ulle det samme. Baller kører, har ingen klager overhovedet. Du kan ikke gøre sådan der! Efter vi havde hentet vores bil, valgte vi at bruge en dag i Seattle, hvor man blandt andet kunne se en væg med tyggegummi. Hvis det er det, Seattle har at byde på, så er det fucking bare videre i teksten. Videre! Vi tog videre til Portland. Vi er taget ind i Portland by for at se, om vi kan finde et eller andet spændende. Hvad satan har vi? Hvor pæver de pæver, der er lækre damer herovre, det er ikke sådan noget. Det er sgu cheerleaders. Det er en af de bedste seværdigheder, Portland har indtil videre, synes jeg. Nu er vi fandme klar til kampen i morgen. And they stay there. And they say yeah. And they say there. And there it is. USC has the lead. Ja, GG. Udholdet vinder i dag 14-17. Så vi går hjem uden sejr. Efter en lang dag på kontoret, var vi alle sammen blevet talblinde. Var det ikke 29? Ja, jeg kan ikke huske det. Var det 21 måske? Nej, det var 25. Jeg er sikker. Hvorfor fanden virker det så ikke? Jeg ligger ved siden af min telefon, det er for helvede. Vi skal ikke ned til ham, der smørhår igen. Det gider jeg simpelthen ikke. Hold kæft, man. Jeg tror, det var 29. Var det ikke 29? 24. Nej, det var ikke over på den anden side. Hvad var det? Nej, det var sgu 21. Var det 25? Det var sgu 21. Ja, var det ikke 21? Ej, vi kan stå. Var det 21? Ja. Ej. Der bor en dernede. Dagen efter stod vi tidligt op for at køre sydpå mod Californien. Inden vi skulle på 9 timers lange køretur, skulle vi lige have den gængse morgenmad. Vi spiser mad og IHOP. Og det er sådan cirka normal morgenmad, vi har fået her. Jeg ved ikke lige, vi skulle gå helt loco på den, fordi vi har en tallerken her med noget. Vi har en tallerken her med 5 pandekager. Vi har en tallerken her med noget. Så har vi min tallerken med noget kød og noget æg. Tillykke. Shotsglas med sirup. French toast. Pandekager. Og det er altså bare en normal morgenmad her i USA. Det hedder IHOP, her hvor vi spiser. Og det er mega foran. På køreturen til Californien skete der mange ting. Vi ramte blandt andet vores første 100 subscribers. Vi har ramt 100 subscribers. For at fejre de 100 subscribers, valgte vi at lave en hurtig konkurrence. Vi er taget ind på en amerikansk fodboldbane og laver en hurtig challenge. Lort og lavkage, indtil vi har fundet en vinder. Mads starter. Jeg var den første til at ryge, så nu må jeg være kameramand. Nu hedder det 30 yards. Det skulle nok gå hen og blive lidt svært, det her. Jeg ved, vi skulle måske anholde. Jeg tror, jeg vulder os ud. Nu er det mig og Jeppe tilbage. Hvis jeg rammer nu, så har jeg vundet. 9 timers køretur var for meget for os på én gang, så vi valgte at tage en overnatning. Vi kørte ned ad Oregon Coast og gik ind og spurgte efter et hotelværelse. Så vi fik et hotelværelse. Vi har fået sådan et lækker hotel her, og hvis man kigger derovre, så kan man se, der ligger sådan en hus. Vi skulle have go-hands med. Dagen efter gik turen til Californien. Så kører vi ind i Californien nu. Nu før lavede vi Oregon, og nu bliver det Californien, som I kan se på det der skilt der. Det er fucking nice. Welcome to California. California. I passed a long way. De
dag der er det Mads fødselsdag, og det betyder, at Mads han bestemmer alt, hvad vi skal lave. Og det første, vi skal lave i dag, det er, at vi skal på Starbucks. Så har vi hentet Mads' første gave. 4 caramel macchiatos. Hvad er det næste, vi skal så? Det hedder sgu ikke bare ind og chill lidt inde i Sacramento. Så det er det, du får, Mads. Åh, hvor fedt. Tillykke, ikke? Ja, jo, tak. Vi er taget i suge i Sacramento. Jeg vil gerne have en is. Den der, den ligner virkelig meget min kærestes hund. Hvad er det for en ras? Det ved det sgu ikke. Bæber. Der har vi tandmænd, tror jeg. Det er et eller andet i hvert fald. Der er et billede af en elefant. Der er no way, den kan komme derind. Mads, jeg har en god og en dårlig nyhed. Vi havde fundet på en overraskelse til dig. Og det var sådan et escape room, der er her i Sacramento, som så fucking fedt ud. Og det har vi købt billetter til. Så i dag klokken 5. Troede vi. Ja, det er så i morgen, åbenbart. Ja, de har lukket mandagen, så... Ja. Nu er planen, at vi får noget frokost, noget at spise, og så tager vi ud og slår lidt golfbold ved noget, der hedder Topgolf. Det skal nok blive vildt. Vi er taget ud til Topgolf en halv time ude på byen. Så skal vi ind og svinge med nogle køller og lidt forskelligt. Og jeg har simpelthen fået min første øl i USA. Lovligt i hvert fald. Fordi jeg er simpelthen fyldt 21 i dag. Nu skal Jeppe prøve at vise hans minigolfskills her. Jeg har aldrig prøvet det herfor. Det er golfen, der er det skønne. Så nu prøver Mads, han siger, at han faktisk har prøvet det før. Nej. Og så kan man se her, hvor langt den kommer. Og det er jo meget drenge, der var faktisk. 32 yards. Vi tænker at lave lidt konkurrencer. Okay, så i første konkurrence, så ser vi, hvem der kan skyde længst med en driver. Vi får 3 skud hver, og efter hver skud kan man se heroppe på skærmen, hvor langt man har skudt. 46 yards. Første skud. 49 yards. Anden skud. 135 blev Mads' bedste skud. Så Mads fører nu. 135 yards. Lad os se, om vi kan slå det. Så er det Vullis tur. Første slag. 94 yards. 132 yards. Så er det altså 3 yards for at slå Mads. Lad os se, om han kan slå Mads i sidste slag. Han lyder ikke tilfreds. Lad os se, hvordan det gik. 93 yards. Så Mads han fører sig stadig med sine 135 yards. Lad os se, om Jeppe kan slå det. Det er altså Jeppes første gang, så vi har ikke de største forventninger. 27 yards. Han er altså den, der slår det korteste slag. Hold op. 54 yards. Den talte ikke. Den talte engang. Det var så dårligt. Han får en ny. 20 yards. Mads han fører indtil videre. Nu er det min tur. 123 yards. Det må jeg kunne gøre bedre, det her. 226 yards. Den rammer næsten nettet. Nå, jeg har vundet nu. Lad os se, om jeg rammer nettet i sidste slag. Den rammer simpelthen nettet dernede. Sådan. Det bliver sgu ikke meget bedre. Jeg vandt første konkurrence, let's go. Okay, så her ved Topgolf, der har de altså alle mulige spil, man kan spille. Lad os se, om de har nogle griner nogen. Vi har noget Angry Birds. Closest to the hole, top drive. God control. Rigtig god control, Jeppe. Nu tager vi en konkurrence med, hvor vi kører Vulle og mig mod Balder og Jeppe. Det passer nogenlunde cirka færre hold, og det er hvem, der får den længst til sammen. Madsen starter, og han har et slag. 126 yards, så skal vi pludselig sammen, det er Vulle slår nu. Okay, så 126 plus 127, hvad giver det? 253. Det skal mig og Jeppe slå. Jeppe han starter. Jeg slår 184 yards nu. 217. Jeppe, vi vandt. Kom igen, Mads. Nu er det tid til revanche. Anden runde. 183. Det skal mig og Jeppe slå. 63. Så hvor langt skal jeg slå? Du skal bare ramme over 120, så har du vundet. Okay, jeg prøver med tandjern så. Så er vi færdige med at spille Topgolf. Det var fandme grineren. Det skal vi gøre igen i Las Vegas, tænker vi. Nu skal de andre i byen og fejre med os. Har du en opdatering, Mads? Mig og Jeppe, vi var ude og fejre min fødselsdag i går i byen. Og det kan I lige se et klip fra her. Jeppe, har du en opdatering til vloggen? Nej, men om 2 sekunder har jeg en opkastning til vloggen. Escape Room hjælp i hvert fald ikke, Jeppe. Dagen efter kørte vi mod Yosemite, hvor vi kom ud på nogle meget snævre veje. Du har set det der. Altså, hvad fanden sker der? Nej. Har vi været hvad sker der på den her bro? Har vi været et sted, hvor der er... Altså, må man godt være køre her? Fuck, det er nøjeren. Kør nu bare. Har ikke så... Shit, det er nøjeren, der er sted, man. Det er i hvert fald ikke lige noget, jeg har brug for at gøre igen, det her ting. Vi har 6 km tilbage af det her fis, mand. Ej... Vi har kørt i 10 km. Det er forfærdeligt her. Vi kører jo kun sådan noget 20 km i timen, fordi jeg bare sidder og koncentrerer mig så meget på ikke at gøre lidt åndssvagt. Nu er vi simpelthen ankommet til Yosemite, og vi vil bare gerne lige sige tak, fordi I gad at se med på den her video. Husk at like og subscribe, og skriv ned i kommentaren, hvis der er, at I har nogle idéer til, hvad I gerne vil se i næste video. Der kommer en ny video næste uge. Husk at følge med.